Tak. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her stævnevlog. Jeg har tænkt mig at lave en lille stævnevlog i dag, fordi Mille, hun skal starte sit, og Chico også, skal starte deres første stævne i over et år, siden Chico blev skadet. Så jeg tænker, det kunne være rigtig hyggeligt at lave en lille stævnevlog, plus at Mille aldrig har lavet det. Men Mille, jeg har ikke sagt til Mille, at vi laver den her vlog i dag. Så jeg filmer lige introen, og lige nu der er på vej ud til Mille, ud til gården, hvor Chico står. Vi skal køre om 10 minutter, så jeg er ret sent på den, som så egentlig. Mille, vi filmer stævnevlog. Jeg har lavet intro. Gør vi det? Ja. Altså sådan fra min eller din profil, eller hvad? Skulle det din. Nå, Jesus. Fedt, mand! Så må du starte fucking højt, mand. Så sådan Mille, når man har været inde. Så i mig. Så i mig. Nej, det er det her, når jeg rydder. Når jeg sidste spring. Ja. Ja! Det er 2x40. Så er det også en kæmpe. Yes. Så er det til start på bane 1. Jeg synes, du har filmet det. Jeg filmer ikke ham. Nej. Hvorfor går vi den her vej? Fordi jeg kender det. Stop med det der. Det er lige rigtig kældet, når vi kan... Det hedder den. Nå. Jeg synes, at Tis kan mærke på det. Jeg ved, der er toilet herinde. Og det er opvarmet, det tager jeg nok. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Er du klar til det? Langside. Skrot igennem. Langside. Skrot igennem. Der er tjek på banen. Ja. Eller glemmer du den? Langside, banen er lukket, Mille, siger du? Jamen, jeg skal jo ikke på pladsen. Nå, ja. Så er jeg bare. Du må godt gå med. Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg tænker bare, at jeg slukker kameraet, ikke? Good luck. Han vil virkelig gerne spise græs. Ja, og nu er det hans mor, der står. Nu mener du, nu er det chefen? Nu er det chefen. Så kan vi godt arte os. Wow! Nej! Tak! Det er lidt svært at filme sådan her, men... Puh, ja, så går jeg med min hest. Så er hun bare gået for mig. Det er typisk. Vent på mig. Nu går jeg med Chico. Mille, hun går bane. Nej. Don't. Eat that. Nej. Prøv at se. Prøv at se. Woohoo. Sig hej, Chico. Nej. Chico gider ikke at lave min chick. Du er nødt til bare at have det. Ciao. Kom. Det er ligesom elefanterne, det her. Jeg vil med ind på banen.
Jeg løber bare med sådan her. Og så det sidste spring, jeg siger han bare, motherfucker, så løber han bare. Så du redder tredje hurtigst. Ja, lad os blive fandt. Vi går ind igen. Vi redder fejlfri de 40 cm. Og? Er vi ikke gode? Og? Nå, og vi vandt åbenbart den tredje plads. Fordi ja. Fordi man skulle åbenbart redde på tid. Det vidste du og så ikke. Og det vidste jeg ikke. Men vi blev da nummer 3 alligevel. Mhm. Og fået brødbider. Og? Jeg håber ikke, det står på pony eller ikke. Der er ikke stålet fuld. Geo kan ikke passe fuld. Nej, det er fuld. Så må du købe en springhest. Geo kan ikke stå. Har for lille ansigt. Nej, måske ikke. For lille ansigt. Måske, Geo. Skal vi lige prøve den? Jeg har bare ikke lige noget til. Jo, jeg har sgu da træktov lige der. Jeg siger der ikke noget til. Ja, det her der var også vundet. Træktov. Jeg kan godt lide farverne, så det er fint. Mm-hmm. Vi vandt den tredje plads, uden vi vidste. Det var vi dygtige. Vi er Geo, han bare løber. Hjælp os til. Jeg var sådan, fuck it! Så. Lige sådan en følgrim. Ja. Den var spændt helt op. Wow. Inde på banen, der siger hun, har du nogen sikkerhedslæst på? Så siger jeg, der er 20. Og så siger hun, er du ikke lige blevet konfirmeret? Nej, det er jeg ikke. Så er jeg sur på mig lige inden jeg skulle starte. Du ligner også en på 12. Hvad er det? Chicos gulerod. Jeg får den op i trækker. Fake. Nej, jeg kører lige noget. Men mindre man har en motherfucker hest, ikke også? Du baner. Ja, undskyld. Men derfor kan det ikke altid være sandt, det der. Velkommen på banen til Anastasia. Nej, fordi det kan det ikke.
Vil du have en chokoladebar? Nej, jeg synes faktisk ikke, jeg har lyst. Hvor gange har I bare stillet hesten? Hvad sagde han? Hallo, jeg sender den til Naja. Nice! Okay, yes. Go Mille, go Mille, go Mille. Okay, men vi ses. Tak for det. Du har min bilnøgle. Good. Hey, hey.